dag at skulle tage første spadestik til vores nye restaurant her i Haderslev. Det har været en rigtig, rigtig god proces, som der er rigtig mange mennesker, der har været inde over. Der har været kommunen, vi har haft nogle entreprenører og projektudviklere, og det har været en rigtig, rigtig, rigtig god proces. Vi skal åbne allerede her til december, så der er tryk på fra dag 1 af. Jeg synes lige, at vi skal takke grundejeren Olav. Jeg ved ikke, han er måske lige smuttet. Det er ham, der ejer grunden, og det har været en rigtig, rigtig god proces med ham. Vores nabo Jettank, og selvfølgelig vores nabo inde ved siden af, også repræsenteret i dag. Det er vi selvfølgelig rigtig glade for. Haderslev Kommune, et meget konstruktivt samarbejde med dem. Det har været rigtig, rigtig godt. Jeg har takket dig, Olav. Hej, Jens. Og så selvfølgelig vores projektudvikler, Preben Christensen. Hvor står han og gemmer sig? Han står deromme bag ved vinger. Det er super godt. Dem, der skal bygge det på entreprenørarbejde, det er Erling Jensen. Og de skal sørge for, at restauranten den bliver klar inden jul. Så der er en opgave, John. Ja. Jeg vil lige give ordet til Hans Peter. Hvor han står der. Han har lovet mig lige at hjælpe mig med første spadestik. Og så måske også lige sige en lille smule. Tak skal du have. Jamen det er jo en fornøjelse som udvalgsformand at få lov til at lave et spadestik som officiel kommunal repræsentant, og så er det et privat arrangement. Og jeg vil bare officielt byde McDonald's velkommen på Drive-In Street. Fordi I ikke de første, der er Drive-In her, det har lidt længere over, og der har konceptet, der startede med Drive-In, men så vidt jeg forstår, så er det første sted i Jylland, det nye koncept, McDonald's blev gennemført, og det kan ikke være andre steder end i Haslet. Sådan er det bare. Og jeg vil sige, at nu takker du for det gode samarbejde, jeg vil bare sige lige måde, det har været så godt, at nogle af mine kollegaer i byrådet, da vi fortalte om projektet, og det kan man da se, når man ser den her flotte tegning her, så var der faktisk nogen, der troede, at den allerede var færdig. Det er fordi moderne teknik gør jo, at man lige lægger sådan en bygning ind. Og der vil jeg gerne sige til naboerne også, det er jo et rigtig godt eksempel på, at selv et moderne byggeri kan indpasses i bybilledet. Der kommer sikkert en eller anden protest omkring det, jeg har hørt, men det er nu ligegyldigt. Det skal I have, at det passer ind i bybilledet. Så selv med den moderne restaurant passer ind i det gamle kulturmiljø, det er vi rigtig glade for. Så vi har valgt en studieby. Vi har lige sendt 7.000 buskort ud. Det er sikkert det potentielle kundeemner, I går efter. Så de er her allerede, så jeg vil bare sige tak, fordi I valgte Haderslev det her sted. Og så håber jeg, at det er rigtig god samarbejde med den ejeren og de næste af de også det hele. Fordi der er nogen, der vil sige, det kan jeg godt sige med det samme, det var jo, at vi har lukket toilet over den anden side. Det er jo rart at vide, at det kommer et flot toilet her. Så er der nogen, der kan lige godt sige, som det er, som var sure over at tænke, når alt det papir, det nu kom, som McDonald's vil smide. Og der har fået at vide, at I vil gøre en ekstra indsats for den her grund, således at papir og affald udgår jeres person. Det gode ved jeres papir, det er jo, at der står jeres fulde navn nu. I kan se, hvor det kommer fra. I kan se, det starter allerede der. Men det håber jeg, vi finder ud af et god samarbejde. Så hvis jeg må have lov til at tage det første spadestik, yes. Så vil jeg bare sige, forløbig tak. Så vil jeg tage det første spadestik til det første fællesskab, skal vi gøre. Jeg står her ved siden af støtterne. Jeg går over. Hvad er der nu i grunden? Ja, det er det direktør på McDonald's. Ja, okay. Så, jeg tænker, der var ikke udledning her. Sådan der. Hvis I finder olie, så har vi indtægter til kommunekassen. Jeg vil ikke lige knap en gang. Så har vi fået lavkagehuset til at lave nogle flotte kager, som vi næsten alle sammen lige skal op og smage. Undskyld, Preben vil godt lige sige et enkelt ord. Tak fordi jeg fik ord. Ja. Det er jo en fornøjelse at bo her i dag til første spadestik på McDonald's. Og det her, det er jo projektet og McDonald's tredje projekt på et år.
Og så det er det med fast, det er ikke kun food, der er det. Det er også projektudvikling, der er det. Og det er jo en god gamle vestjyske entreprenør, han sagde, det er ikke den første, han sagde, det er ikke først eller den anden, der er svær. Det er altid den tredje. Og det er så derfor, vi står her i dag. Det er når det er sådan, at man lærer den anden at kende, og vi skal i gang med det tredje projekt på år. Så er det tegn på, at man kan finde ud af det. Og derfor vil jeg gerne sige tak til McDonald's for et rigtig fint samarbejde med Kjeld, som sidder i USA, og til Martin for det fine arbejde, vi har lavet, og hele McDonald's søn for de ting, som vi har fået sat i køen her. Og der vil jeg gerne komme med en tak til Haderslev Kommune, til specielt til teknisk direktør Stockfish, fordi vi kom ned til ham, Martin og Kjeld og Henning, og sagde til dem, vi har en plan. Vi vil gerne lave en McDonald's ned på Teaterstien, og vi har sådan set tænkt os, og her har vi hele lavet helt klar til jer, og vi har tænkt os at stå her den 6. august kl. 12, kunne vi også tænke os at stå til første spadestik hernede på Teaterstien. Og så sagde Stockfish, jamen vi vil kigge på det, vi gør hvad vi kan, og jeg vil bare sige, at ro til kommunen, det er været trukket igennem. Det er en fornøjelse. Jeg oplever rigtig mange kommuner, hvor vi har masser af udfordringer, så det er super i år. Og Olav og din husbror, jeg vil gerne sige tak for rigtig godt samarbejde. Ja, uden jeres medvirkning, så er det jo ikke kunne lade sig gøre. Og det samme gælder jo Jet. Jet har jeg kendt rigtig mange år. Og de har jo så været velvillige til at flytte sig lidt sådan, og sådan til at lave den første hovedetages McDonald's i Jylland. Og jeg vil sige, Henning Andersen, nu står derovre vores allesammens byggerådgiver, du er med igen, og sørger for at holde trådene, så vi får afleveret, og vi får åbent til 9. december. 10. december. Og tak til arkitekten, som har lavet de fine tegninger, som vi så der. Og selvfølgelig også min gode ven, Mikkelsen hernede fra Sønderjylland. Jeg har fundet på den sammen med Olav, og det er jo helt fantastisk. Og jeg plejer altid at komme her, og så også lige tage en lille spadestik. Og så gør jeg gerne det, at jeg lige giver spaden til den, der virkelig den rettelige tilhører. Det er slet ikke os. Det er jo nemlig entreprenør. Det plejer at tage sådan en lille. Så nu vil jeg også lige vise entreprenøren, hvordan man skal gøre det. Ja, det er... Jeg skal stå og sige, hvad det er. Det er rigtig ikke godt. Det er godt for aflæg. Nej, det er Skal vi ikke lige knappe en gang mere? Spaden til Johnny front, så du lige kan få lov til at overtage den her. Så, Johnny, så har du ikke nogen mulighed for at stå derom. Ja, du må sige, hvad du vil, og så må du tage et stik. Jeg så også gerne sige tak for, at vi får lov at bygge med Grønland mere. At Ron bygge nogle stykker og også lave en masse renoveringer. Det er en fornøjelse at have sådan en fast samarbejdspartner. Og det er rigtig fredag, vi også laver mange opgaver sammen. Jeg har både butikker og også McDonald's. Så er du den 9. december, det er først den 10. men det er altså roligt at få den 9. Det glæder vi os. Nu skal jeg så få sig væk og kigge igennem det her. Det er op med lidt stærkere. Jeg havde bare taget det ekstremt stykke. Så er det lavkage.